Hej. Færdselspolitiet. Det er fodgængerfelt. Ja. Det er for fodgængere. Og mobiltelefon. Det må man ikke bruge, når man er på cykel. Det var bare lige hurtigt. Skal jeg tænke på. Desværre. Et øjeblik. Hold da kæft. Skal du se. Du får en kæmpe bøde. Værsgo, og fortsæt god dag.